Der er fundet 2 døde i Danmark på grund af stoffet krokodil, som er fundet i mange husmidler. Stoffet krokodil er rigtig farligt, og det er derfor et stort problem, at det er blevet udbredt i Danmark. Nu sender vi videre over til Birte Jensen, som er ekspert inden for husmidler. Altså, krokodil, bedre kendt som desomorfin, blev opfundet i 1932 i USA. Og det er ikke brugt i Danmark før nu, men det er meget anvendt i Rusland allerede. Narkotikummet gør misbrugernes hud sådan grønlig og lederagtig i første omgang, hvilket har givet det navnet krokodil, da det minder om en krokodilskin. Næste skridt er, at der bliver dannet åbne kødsår, hvor huden til sidst begynder at falde knoglerne, da der går koldbrand i vævet. Når det sker, så er det svært kun en vej tilbage, og det er døden. Og brugerne af stoffet, krokodil, har kun maksimum 3 år tilbage at leve i fra det tidspunkt, hvor de tager stoffet første gang. Jeg tager stadig stoffet sådan af og til, fordi jeg kan ikke holde tankerne ud om, at jeg skal væk herfra, altså at jeg ikke overlever. Det skræmmer mig, at krokodil er kommet til Danmark i andre rusmidler, som f.eks. coke, speed og alt det der. Her for nylig har jeg opdaget voldsomme sår på mine ben, så jeg gik til lægen og fandt ud af, at det er bivirkninger af stoffet krokodil. Lægen sagde, at det ligner stadie 2, så der er gået cirka 1,5 år, efter jeg har taget det krokodil. Jeg mistænker, at jeg har fået det gennem coke.